Det er undergrundskongen, han er tilbage igen i væg. Så hvem er jeg? En forfærdelig barnlig voksen, der er løbet tør for joint og virkelig nok for langt til kiosk. Det er det samme hver dag. Jeg står op og går på job, jeg hører mig langt hver dag. Jeg tænker det er på tide at stoppe, men det hele går jo nok. Jeg tænker kun på hash og røg, jeg havde fucking mandag. Plus den dag jeg vasker tøj. Jeg spiller manager, Jeg spiller manager, FIFA og Need for Speed. Jeg æder tips med dip og ryger billig weed. Men for at være ærlig, man, jeg orker ikke at rejse mig, for der er South Park i TV, så kan det ikke blive nice. Så Black Lion Beat sammen med undergrundskongen. Jeg er fucking freestyle rapper, så jeg kan bare flække alle jeres røv. Fuck alle.